Boys, der er noget, jeg er nødt til at fortælle jer. Og det er altså, at jeg har lavet en ny kanal, mine damer og herrer. Let's go! Sorry, at jeg basically lige har clickbaitet jer alle sammen, men jeg har simpelthen brug for, at så mange som muligt ser den her video. Det er altså et virkelig stort skridt, føler jeg personligt i min YouTube-karriere, at jeg rent faktisk vælger at gøre det her, fordi jeg har haft det før med en second channel, jeg lavede den der Krav til Gaming. Og det var sådan lidt, ja, det var lidt sådan op og ned, og det, well, nu er kanalen så bare noget, jeg aldrig rører ved længere, så ja. Forhåbentlig er det ikke den samme skæbne, den her nye kanal får, fordi, mine damer og herrer, jeg har valgt at lave en helt ny kanal, som hedder Krause Fodbold. Og det skal sige, at jeg var rigtig i tvivl om, jeg skulle kalde den faktisk, fordi jeg overvejede Krause Second, som er sådan lidt det sikre valg, men skal være helt ærligt, den absolut eneste grund til, at jeg gjorde det, var faktisk bare fordi, jeg vidste, at sådan alle ville skrive, at jeg kopierede JK, og det var egentlig ikke sådan, det her er ikke lige interesse i. Så ja, den hedder Krause Fodbold, og det giver lidt sig selv, det er fordi, well, på den kanal, der skal jeg snakke fodbold. Det kan være, at kanalen ændrer navn på et andet tidspunkt, hvis jeg kommer på et eller andet sådan mega oplagt, men ja, jeg føler, at Krause Fodbold er okay, vi ser på det, vi tager den til den tid, når det kommer, hvis der kommer et eller andet, men Krause Fodbold er det, den hedder for nu. Så kan også lige hurtigt siges, både banneret og logoet på det er noget, jeg legit lige har smækket sammen på sådan 10 minutter i Photoshop. Så ja, det er et spørgsmål om tid, og selvfølgelig lige til at finde den rigtige mand til jobbet. Så kommer der noget ordentligt grafik på kanalen, og jeg kommer nok også til at lave noget nyt grafik på den her kanal til den tid. Så ja, igen, det er bare lige en midlertidig løsning. Også fordi at jeg føler ikke, at det skulle være det, der holdt mig tilbage fra at lave kanalen, at jeg manglede sådan noget, ja, I ved, noget til udseende til kanalen, fordi ja, så vigtigt er det heller ikke. Så ja, det må jeg altså leve med for nu. Men i hvert fald, mine damer og herrer, den her video her er egentlig bare lige meget kort til at forklare, hvad kommer der at ske på kanalen. Hvad skal der ske? Hvad fanden går det ud på, Kraus? Ja, nu skal I høre. Sådan den seneste uges tid, efter jeg begyndte at blive meget aktiv på den her kanal, så har jeg oplevet et problem. Det er faktisk kommet en håndfuld gange efterhånden, hvor jeg, altså, well, okay, lad os sætte et eksempel op. Jeg har to serier lige nu, faste serier, jeg kører i FIFA. Den ene, det er Drogba's Adventure, og den anden, det er Kongen af Premier League. Og de to serier vil jeg egentlig helst ikke have, der går alt for mange dage imellem hvert upload. Så lad os for eksempel sige, at jeg uploader en Kongen af Premier League. Jamen nu, altså nu går der så 5 dage. Der er gået 5 dage mellem den seneste episode og den nye episode, der kommer op nu her i dag. Og det synes jeg selv er for meget. Jeg synes 5 dage er for meget. Jeg vil egentlig gerne holde det på sådan maks 3 dage. Meget sjældent tilfælde 4 dage, måske endda hver anden dag, men det er så en anden snak. Men i hvert fald, helst 3 dage er det, jeg prøver at sigte efter. Og så er problemet, at da jeg uploadede den for 5 dage siden, så var der jo så sjovt nok meningen igen, der skulle gå 3 dage, før den næste episode kom op. Men så var det så, at jeg kom i tanke om, jeg gerne ville lave en Premier League prediction, og jeg ville gerne lave en Premier League fantasy, altså eller hvor jeg sætter mig i fantasyhold. Og der var problemet, at jamen, de videoer skulle jo sjovt nok op. Og det er ikke, fordi jeg har noget imod double upload som sådan, men jeg vil helst gerne undgå det, jeg vil helst gerne holde mig til den der ene video om dagen, i hvert fald på én fast kanal, og det er jo så ligesom det, der bringer videre til det her sjov nok, det er nemlig det der med, jamen, det fik mig til at tænke, hvordan kan jeg fikse det problem, fordi det er jo ikke sidste gang, der kommer til at komme alt muligt random content, som forhindrer mig i at holde den der faste upload schedule med Corner Premier League og Drogba's Adventure. Så løsningen for mig var altså den her nye kanal. På den måde, så kan jeg ligesom holde det adskilt og sige, men så kan jeg opleve daily på hver kanal, hvis der er. Altså, så er det ikke fordi, jeg skal tænke, åh nej, jeg skal have en Kongen af Premier League ud, men jeg vil egentlig gerne også have lagt den her anden random fodboldvideo, eller hvad end det er, jeg havde tænkt mig. Altså, så bliver det lidt for meget, og så kan jeg stadig sige, okay, prøv, så kan jeg lægge den video op på fodboldkanalen, altså Krause Fodbold, og jeg kan lægge den anden video op på, well, Krause FIFA, sjovt nok. Så ja, det er egentlig bare for at holde det lidt adskilt på den måde. Og det var egentlig det, der ligesom fik mig til at vælge at gå med den løsning, som jeg egentlig føler er den oplagte løsning. Så ja, hvad kommer der egentlig helt præcis til at ske på den her kanal? Man kan sige igen, navnet giver det væk, og også navnet på den anden kanal giver væk. Altså, det vil sige min nuværende kanal, Krause FIFA. Men det giver jo lidt sig selv. Jamen, på den ene er der fodbold, på den anden er der FIFA. Sådan overordnet set. Altså, jeg skal ikke tage det alfa bogstaveligt, det der. Det vil sige, på main-kanalen kommer der, well,
Der kommer kun FIFA på main-kanalen, men også på main-kanalen kommer der også, altså det vil sige igen, den her kanal, som jeg sidder og ser nu, der kommer stadigvæk også andre videoer, som jeg føler er, det er lidt vildt at sige det her, men værdige til main-kanalen, hvis det giver mening. Det vil sige for eksempel sådan noget som en vlog, vil jeg nok højst sandsynligt lægge op på den her kanal. Ting som for eksempel fodboldvideoer, og når jeg snakker fodboldvideoer, altså så snakker jeg med Matt og JK og Pinjes, som vi plejer, sådan store videoer, og det er jo egentlig lidt sjovt, fordi jeg siger fodboldvideoer, hvorfor kommer så ikke på krav til fodbold, men det kommer vi så ind på senere, men igen, det er de der store, sådan, de der sådan rigtig main kanal videoer, hvis det giver mening. Og det vil så også sige, at på min nye second channel her, krav til fodbold, der bliver det mere sådan almindeligt hverdags fodboldrelateret content. Det vil sige for eksempel den video, der kommer op nu her på den kanal, den allerførste video, det er mig, der snakker om Lukaku-transferen. Ting, der også vil komme op på den kanal, det er for eksempel min reaktion oven på en Chelsea-kamp. Det ved jeg, har gjort før på den her kanal, hvor jeg sidder og snakker om hele kampen og mine tanker og så videre, og jeg sidder og vurderer spillernes indsats, eller hvad kan man sige, deres præstation og så videre. Det vil også komme op på den nye kanal. Det vil være ting som reaktionsvideoer. Nok ikke noget, jeg vil gøre det helt stort i. Jeg vil prøve en gang imellem, hvis jeg føler, der er noget, der er relevant at reagere på i hvert fald. Det er ikke fordi, nu skal I ikke tro, at jeg bare kommer til at sidde og reagere på alt muligt random crap på den hele tiden, for det er egentlig ikke rigtig meningen. Så er der også for eksempel sådan noget som quizzer for eksempel er rigtig oplagt. Så igen bare sådan noget lidt mere standard second channel content, noget lidt mere sådan hygge, noget der ikke er lagt alt for stort arbejde i, og noget der er sådan mega fast og seriøst. Det er egentlig bare mig, der sidder og har det lidt sjovt, og så well, forhåbentlig er der nogen af jer, der vil med at overse det. Generelt bliver det bare sådan en masse standard fodboldrelateret content, mig der sidder og snakker fodbold, og det kan være det ene eller det andet. Altså selvfølgelig er Chelsea nok sådan den primære, fordi jeg er Chelsea-fan, men det kan være så meget andet. Altså jeg skal ikke tro, at det kun bliver Chelsea-relateret indhold, der kommer derover. Det kan være alt muligt. Så ja, jeg vil egentlig bare lige lave den her video her, som sagt, til at give en update på det og forklare sådan meningen med det hele, så der ikke er nogen tvivl om det i hvert fald. Så ja, jeg føler, at det var det. Nu sidder jeg med en følelse sådan, det er lidt ligesom, når man forlader sit hjem, nogle gange så tænker man, at man har glemt at lukke døren eller et eller andet, eller et vindue. Nu sidder jeg også og tænker, kan vi vide, om der er noget, jeg har glemt at nævne, eller sådan mega vigtigt. Jeg vil sige, hvis I har nogle spørgsmål, så er I velkommen til at skrive ned i kommentaren, så skal jeg selvfølgelig svare på det så godt, som jeg kan. Men igen, meningen med den her video var bare at forklare, hvorfor jeg har lavet kanalen, hvad der kommer til at ske på kanalen. Så ja, altså, honestly, det jeg vil gå efter, det er jo selvfølgelig, at der kommer videoer op. Jeg kan ikke love noget selvfølgelig, men også fordi det er mig, og jeg er inconsistent as fuck, men jeg håber selvfølgelig på, at jeg kan lægge videoer op hver dag på hver kanal, i hvert fald så ofte som muligt. Eller for eksempel, hvis der ikke kommer videoer op på den ene kanal, så gør der i hvert fald på den anden kanal, så der kommer én video, ligegyldigt hver dag, men om det lige bliver på den ene eller den anden kanal, det må tiden selvfølgelig vise, men det er virkelig, altså, det er målet med det hele i hvert fald. Så ja, igen, jeg er faktisk virkelig, virkelig spændt på, hvordan det her kommer til at gå. Jeg er spændt på, hvordan det kommer til at blive taget imod det. Fordi det kan også godt være, at det hele bare flopper. Og så er sådan, at nå, det var måske ikke det værd. Måske bare skulle holde det hele til min main channel. Fordi det er lidt, jeg har altid følt, det var lidt farligt. Jeg tror, det er derfor, jeg har holdt mig lidt fra det. Fordi, ja, hvor mange vil egentlig hoppe med over på den nye kanal. Så, well, det må tiden jo vise selvfølgelig. Så jeg vil i hvert fald starte med at sige, at jeg håber virkelig, virkelig inderligt på, at jeg ser så mange af jer som overhovedet muligt derovre. Og det her, det er ikke engang bare noget, jeg siger, fordi jeg skal, men jeg vil simpelthen blive så glad, hvis hver og en af jer, der følger med her, også vil gå med derovre og kigge. Smid et sub, prøv at se nogle videoer, se hvad det er. Altså se om det er noget for jer. Hvis I så ser nogle videoer, vurderer det ikke er noget for jer, så er det selvfølgelig færdigt. Altså jeg kan ikke svinge nogen til at se noget, men i mindst bare give det en chance, hoppe med over og se med så meget jeg kan. Det vil virkelig faktisk, altså no joke, betyde så utroligt meget for mig. Så ja, jeg håber, der bliver taget godt imod det og støttet op godt op omkring det. Det er egentlig bare sådan det primære fokus. Altså det, om det er noget, der kan være interessant for folk, som I kan sidde og se og hygge med selvfølgelig. Det altså, Hvis jeg lykkes med det, så har jeg i hvert fald gjort det rigtige. Men ja, det var altså det for den her video her på kanalen. Og så vil jeg også bare lige hurtigt sige til alle sammen, Kongerne Premier League kommer ud senere. Don't worry about it. Og ja, så var der faktisk ikke andet at sige end, well, tusind tak fordi I så med alle sammen. Hvis jeg nyder den her video her, også selvom det var en legit info-video, så, well, ja, yeah, det er måske lidt dumt at sige. Men well, stadigvæk, det kan være, at jeg nyder den anyway. Så ja, hvis I har i hvert fald, så er I velkommen til at smide like på videoen og selvfølgelig. Hvis I er nye her på kanalen, så gå ned, tryk på subscribe-knappen, let's go, og selvfølgelig,
Husk at gøre det på den nye kanal også. Selvfølgelig link ned i beskrivelsen. Hop ind og tjek den ud. Det vil simpelthen være det fedeste nogensinde. Endnu en gang, så er der sikkert at sige en tusind mange tak, fordi alle som er sammen. Og vi ses.